Nu skal I høre, hvad jeg vil sige. I skal være død, når jeg siger til. Jeg vil gerne dræbe jer, eller halshugge jer. For det skal vi. Du holder kæft nu. I kommer her for en gratis koncert, og så ødelægger I det bare. Aha, hvor er det dårligt. Nej, undskyld. Okay, det var faktisk rigtig dårligt. Okay, men I skal bare lade være med at gøre det en anden gang. Det ligner det i hvert fald. Lad mig være. Så fed, og så gør det helt sådan med hænderne. Okay, men nu dræber jeg jer. La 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 la, jeg synes, du er irriterende. Undskyld.